Hej alle sammen, velkommen til denne her video. Nå, ja. I dag, jeg har fået købt en mobspawner. Øj, vent, der var spawnet en mærkelig ko. Hey. Hallo? Hvad så? Det er mig. Ja, det er... Ja, han har bare skiftet navn til Bjørnen Bjarne. Ja, Bjørne. Bjørnen må I gerne kalde ham. I ved godt, det skal være Bjørnen. Jeg bliver bare så på, at jeg skal kalde ham Bjørnen. Bjørne. Shit, bro! Bjørne. Så. Ja. Nå, jeg tænker, at du åbner de der bolde nu der. Ja, og vi har allerede fået 2 bottles. Jeg fik købt den her vold. Ja, jeg kan godt lide, at jeg ikke har adgang til den her, men det er også helt fint, du. Okay, vi starter med den normale. Vi aner ikke, hvordan man bruger dem. Man får en chance af dem. Nice. Okay, jeg fik en hype 1. Succes og ødelæggelse. Er den god? Det er fint, måske. 2 svampe. SpongeBob SquarePants. Hvad fanden skal jeg med dem? Du kan oversætte dem med et random sted, og sætter skidt der, hvor der står SpongeBob SquarePants. Nej, Det gør jeg, okay? Nej, det gør det så ikke. Det gør jeg. Gør. Har du med? Lad være. Ja, så kan du gøre det på dit eget plot. Det skal jeg nok ikke på mit. Kan jeg godt love det. Hvorfor? Og hvis I har penge til det, så kan I købe en insane pickaxe hos mig, og en... Der lige i øjeblikket er det udsolgt i garden, men der er insane, 2 insane og en lord. Jeg skal måske lige skrive /fix på den her. Nå ja, du har... Fordi han har en scenerang, hvis ikke jeg fatter det. Så, den der beholder jeg... Ej, den skal ikke derhen. Hvor meget styk har du ikke noget iron? Gør du det der på mit bord? Ja. Hvorfor må jeg ikke det? Nej, så kan du sælge det. SpongeBob Kan du SquarePants! lave en shop ud af det? Nej. Fuck nu af. Fuck nu af. For helvede. Sådan der. Vi laver en shop med det, Nikolaj. Okay. Vi vil lave shop. Har du noget jern med os? Af hvad? Vil du godt have de der blade der? Ja. Har du noget jern? Nej. Jaha. Det var det, jeg sagde for helvede. Jeg sagde, at jeg havde noget. La. Ja. Nå, jeg tænker, vi laver den her. Just serious. Eller jeg skal måske lige skrive item info. Ja, item info. Sponge 19. Jeg ved ikke, om I så streamen i går. Det gør det sikkert ikke. Ellers har du egentlig uploadet den. Eller har Den kom ud på Franco Gamings kanal. Streamede du på den? Ja, jeg havde glemt at ændre den. Kæft, hvor det var med. Ja. Hvad er det lige meget? Lidt. Sponge. Men om en måned igen, så hedder Bjørn. Ej, vent, hvor meget skal Sponge koste? Fordi nu har jeg sat den til, den kun koster 1. Hvis det er dumt, du. Det skal koste et eller andet million eller sådan. Jeg vil ikke sige, det er overdrevet i forhold til det. Ja, okay, du har 2 millioner. Det er måske fordi, at vi var lige... Jeg satte måske lige alle mine penge på en pulje. Ja, som jeg vandt. Så jeg har 182 millioner lige nu. Så er luksus. Ja, og nu sparer han så op til en pickaxe, som man kan købe hos mig. Ja, selvom jeg har råd, men den der guard pickaxe, det er den ikke alder. Ja, men så kan du spare op til en... Har du ikke en anden, der guard pickaxe? Nej. Hvor mange skal man købe? Man skal købe en... Jeg vil så godt lide, at jeg ikke gider småtræerne, så vi er Okay, bare... hvor meget skal en enkelt SpongeBob koste? Eller Sponge? Sponge, måske en halv, 1 million. Så bare 500.000? Ja. Der er 4 kover.
Sådan der. Ej, den der SpongeBob SquarePants er sådan en sjov ting. Kan du godt følge mig i det? Sådan der. Så prøv lige at komme og se, om den virker. Hvad skal vi have? Om den der SpongeBob. Hvordan? Herovre. SpongeBob SquarePants! Du skulle altså bare se, om de virkede. Må jeg så gerne få dem tilbage nu? Jeg har lige Nej, købt ikke det. ham der Meistermænd.dk. Til gengæld har han fået... Bare lige så du ved det. Jeg har det simpelthen derude, det er rigtig vigtigt. Det der, det er den sygeste skaber på hele serveren. Ja. Han afpresser folk, så vi ikke lige prøve at tjekke hans plot ud, Vilas. Jeg har fået Permdenite. Nå ja. Det tror jeg. Så kig ind på det. Jeg tror, jeg har fået Så Permdenite. bare kig ind på det, okay? Og ligger til hans plot alligevel. Mastermind. Nej, jeg har sgu ikke fået det, nej. Tjek hans plot. Prøv at se, han har snydt folk til, at han kan få spawner, ko-spawner, og så en forspawner. Ja, og vi har begge to reporter ham. Ja. Han har også plotminer og... Ja, han har også tvunget folk til at give ham plotminer. Og alt sådan noget. Virkelig. Og han Vi gør så han stort tvang faktisk også mig til at jeg skulle give ham min. kosform. Ja, Og men så sagde det han, gjorde han. nej. Ja. Og så skrev jeg til ham, at han skrev, at jeg skulle give ham hans, så skrev jeg, nej, du kan give dig min. Nej, wow. Nej, du kan give mig din. Ja. Det er morgen, så vi er lidt sprogspasser lige nu. Ja. Det må jeg leve med, okay? Smooth stone. Det lyder da smooth. Hvad koster det? Det ved jeg sgu ikke. Og det værste er, at det kan ikke finde noget sted. Det er SpongeBob. SMOTH. Nå, ja. Nej, vent. Nej. Er det en... Han har fået 2 forspawner. Ja, Piggy, han bare har... Men lige før, der havde han en ko-spawner nedenunder. Jamen altså, inden vi begyndte at optage, der havde han en ko-spawner nedenunder. Ja. Hvad sker der med det her? Thaj, stiv, og der er meget sådan der. I må virkelig godt gøre så stor tjeneste at report ham. Er det rigtigt, Vilas? At report ham, vi reporter ham for svindel, skam, hvad har vi ellers? Var det ikke bedrageri og... Nej, afpresning. Ja, afpresning, ja. Ja, det er det, han gør. Så det ville være så fedt, hvis I joiner server, der kan give dig reportet. Han hedder underscore mastermind.dk. Er det rigtigt, vel? Jo. Så vi skriver det ned i kommentaren. Eller ned i description. Ja. Jamen, det er ikke det videoen, der skal handle om, er det rigtigt? Kan I se, hvor meget han har scammet sig til dem? Jeg har lige skrevet nej, men må jeg først, fordi han lige spurgte mig, om jeg ombestemmer, og så skrev han skrev, om han spørger, om vi skal Skype. Sgu nej. Det var dumt. Bare lad være med at Skype med ham, Elias. Og jeg skal se, om jeg kan få lukket noget af ham. Så vi skal snakke med ham. Så der er lige skrevet til ham, at vi optager, og jeg ringer efter optagelsen. Jeg har skrevet, nej, optager og ringer efter optagelsen. Ja, godt. Jamen, Elias, skal vi ikke over minit? Nej, jeg skal faktisk lige til spawn, og så skal jeg proppe noget hype på min... Er det kun der, du kan, hva'? Ja, det tror jeg. Så gør det der. Ej, men hold nu kæft, hvor er det sindssygt, det der, han har gjort. Hvor har du lagt de der blade hen? Nå, Der. hvad skal du bruge dem til? Det kunne du godt lige at vide, hva'? Nå. Jeg tænker, det passer sådan lige. Ja, det gør det.
ikke tage af, hvad jeg laver lige nu. Det er fordi, jeg er på mit arbejde lige nu, men... Ja, jeg laver... Og jeg må ikke få dem tilbage, Nicolaj. Det var altså bare en chest. Nej, jeg har købt dem, jo. Jeg tror, det bare var en chest. Ja, men jeg har købt dem, så... Ej, jeg overgår ikke gå til Project Stopper så sjovt. Jeg er virkelig ikke, hvad jeg er gang i. Jamen, ja, vil jeg så det. Jeg går over min lige med, okay? Ja. Jeg laver bare lige noget andet først. Hvorfor siger det? SpongeBob SquarePants. Bare sige, at hvis jeg kommer til plot, så kan jeg godt se, at Bjørn han har sgu lige fået lidt SpongeBob i huset. På grund af mig, eller... Nej, på grund af ham selv, fordi jeg selv købte det. Jeg spiller penge. Nå, kan du lide det? Ja, det er mega pænt. Nu var jeg virkelig kæmpe foto af det. Nå. Nå, men sådan... Jeg vil altså... Jeg tænker, jeg skal til at bygge en ananas. Shop. Vil du være med til at bygge den der ananas der, hvis jeg kommer i gang med det? Allerførst skal jeg lige spawne. Orange og gul clay. Ja, Vil du virkelig bygge en ananas? Ja. Selvfølgelig vil det. Og det var det SpongeBob. Ja, rolig nu der, det... Hvor er det, jeg skal hen over? Det har jeg sgu glemt over der. Easy. Det vidste jeg godt. I skal ikke afpresse mig. Hvad helvede, jeg mangler noget. Kan du sætte det på, Vilas? Prøv lige. Jeg mangler noget lapis. Hvordan sætter man det overhovedet på? En chance. Lige der. Tror det. Nej, det er bare... Nå, det var mig. Men jeg skal lige prøve at se, om jeg kan finde Hype 1. Ja, det er den der. Det er en normal en. For pickaxe. Brug den til en pickaxe. Brug din... Jeg skal først lige se her. Den har jo allerede Hype 1 på. Ja, okay. Så kan det være, at jeg laver en shop med den. Ja. Hvis der er nogen af jer, der er interesseret i det. I skal bare lige... Og så laver... Så kan I... Ja, så kan I købe det. Det er på Vilas' plot, vi laver seriøse ting, og på mit så er det bare så meget useriøst. Er det rigtigt? Jo, ifølge Nicolaj. SpongeBob SquarePants. SpongeBob firkant. Okay, nu laver den grimmeste. Den grimmeste nogensinde, Vilas. Den her, det bliver sgu pæneste. Du skal virkelig være klar på at bare sige, bravo, det er fanden. Kan vi da sætte langt? Jeg tænker, jeg laver den her med enchantene. Den tror jeg vælger at lave. Skal jeg ikke lave den heroppe? Men jeg skal virkelig lave rumin nu. Jo, jeg skal bare lige lave det her først. Ja, jeg laver også en kiste. SpongeBob SquarePants. Ja, jeg har godt lige så kun den der lorthakke på. Lorthakke på mig. God sprog til mig selv. Vil du godt sige det, Vilas? Jo. Jeg er fan med god sprog. Jamen, jeg går over mine nu, Vilas. Skal du med? Jeg går i jordminen. Og jeg har fået noget vildt fedt på min mus. Hvad er det? Nå ja, det ved jeg godt, hvad det er. Okay, jeg skal nok stoppe med at snakke jysk.
Ja. Ja, Sjælland, og bare så ved det. Det ved jeg, det så får jeg de sygeste stemmer nogensinde. Ja, jeg hedder ligesom ikke Amco Gaming, vel? Anko Gaming. Amco Gaming. Jeg hedder sgu da ikke Amco. Gør du lige præcis. Når jeg er mine bare tjener lidt penge. Jeg hopper i casino nu. Hvor meget skal en... Hvor meget skal den koste? Jeg går lige over i casino. Casino. Går lige en lille pulje. Ja, okay, shit. Sådan. Jeg har ikke engang råd til. Max bitte. Det er kun 1 million. Du nåede lige at komme ind. Du kan klikke flere gange på det. Kan jeg? Ja. Der er en lille pulje. Tror jeg. Nå, okay, det kan jeg ikke. Det var max bud, det der. 25%. Yeah! Men Vilas, du skal også lave noget optager for FFS. Ja. Vil du også med ind i den Hvor meget skal den koste? Vil du ikke lige med ind i den lille pulje, Vilas? Jeg tror, den er grød for helvede. Jo, det har du, Vilas. Har du lige en 2 sæk? Kan du lige sige ja? Ja, okay, godt nok. Men Vilas... Okay, hvor meget skal en hype koste? Er det sådan her, eller var det der 5? 15? Sådan der. Sådan der, Vilas. Nu har du der rød, har du ikke? Nej, Kig lige ud i chatten. jeg er stadigvæk ikke rød. Vilas, kig på dine penge nu. Jeg er stadigvæk ikke rød. Jo, du har du. Du skal bruge 1 million, og hvad har jeg lige givet dig, Vilas? Hallo, what the fuck, jeg kan slet ikke Du har huske 58 det. millioner nu. Du... Så også der casino. Lille pulje. Det har 16,66%. 403. 25.000. Ja, okay, shit, bro. Jeg har lige spildt næsten alle mine penge på dig nu. Her. Okay, kan du ikke lige lave et skilt lige om lidt med sådan her? Jeg skal, Med det der. Ja, Mellempuljen er lige blevet afgået. jeg se, okay, der er 8 sekunder, og jeg har 14,23 sekunder. Lad os lige tjekke der. 5. Okay, 5. Hold kæft, den er langsom, Vilas. Ja, Vilas, stop bag. Pulje, der er 7 millioner i jo. Okay, der er 7 millioner i, hedder det. Hvad fanden laver ham der Axel Kolklejk? Ex-Nikolaj. Ikke Nikolaj? Eller nej, okay, næsten. Nikolaj. Næsten er det. Niku! Jeg overvejede også at kalde mig for det Black Widow. På et tidspunkt, jeg synes, det lyder sejt, men det synes jeg ikke mere. Ej, vent der. Kald mig Shisha. Ja, jeg tænker lige, jeg hopper ind i mellempuljen. Okay, World. Og ham der er ikke Nikolaj, det skal bare blive. Ja, jeg er totalt casino-mand lige nu. Vil du være med i mit firma? Du giver mig... Købe. Nej, han skriver, vil du være med i mit firma? Du giver mig dine plotspawner, og du får trust til mit plot. Nej. Okay, skal vi report ham der også? Ja. Vi får sgu... Ja, jeg kan lige tage en plot, okay? Ja. Har han været på andre plots?
tror jeg sgu lidt den her. Flot en hernede. Lol, her har Jeg er muted. Hvorfor? Du spammer med det? Jeg tror sgu det er derfor. Jeg skrev slet ikke det der. Ja. Prøv at sige, hvad jeg skrev. Det kan jeg sgu godt forstå. Det kan jeg godt forstå, du ej. Vi læste også godt, du skriver det. Okay, ja. Jeg skal lige få det der jysk der på plads. Er det rigtigt, Vilas? Ej, jeg er lige irriterende. Jeg stresser mig. Jeg kan ikke engang sende en måske nu. Skal også så et casino. Jeg vil tjekke, hvad der er henne. Og nu kommer du lige til mit plot. Du skal lige hjælpe mig med noget. Jeg har kun 1,1% chance at finde 25 millioner. Kan jeg har bare det. Ja, hvad skal jeg? Og du vil gerne sælge? Mhm. Hvad vil du gerne sælge? En charming box. Måske en kost. Vi ses Lige. Ja, vi ses lige om. Når vi har fået det her på plads. Ja, farvel. Ja. Vi er bak. Ja, og Efter måske en halv time eller et eller andet. Er det rigtigt, Vilas? Ja. Fordi, og vi har fået noget lapis, der var en eller anden, der droppede os det. ja. Det ligger herovre. Det sidste er det. Jeg har lige brugt det lidt på Og nu venter vi på, at der er nogle køer, der spawner. Der er nogle koer. Går. Ja. Hvad skal vi egentlig lave i den her video, Vilas? Og så sponge her, som jeg så ikke har mere af, fordi det købte Nikolaj. Men jeg har lige fået sådan nogle her enchants op. Og jeg har prøvet med en hype indtil videre. Vilas, det er Sponge Jack. Ja. Du kan finde det, hvad der hedder. Du kan finde det på min plot. Det ved jeg godt. Og det Kan du ikke lige give mig et? gør noget ikke særlig langt med det der. Vil du ikke lige give mig et? Hvorfor skal du have ad? Du vil bare tage den igen. Nej, jeg vil bygge den anden, som det er, du vil bygge. Nå, ja. Plot ad. Gaming myte. Tak. Vilas, nu giver du mig det der igen. Okay, Vilas, jeg reporter dig for scan. Men det er det ikke skal. Det er det lidt. Jeg skal ikke gøre sådan her, for jeg skille sig af. Stop. Ja, det gør det, Vilas. What? Nej, sådan er det. Giver du mig det, Vilas? Go. Er det godt sagt, det der var? Nå, så. Ja, vent lige 2 sekunder, jeg skal lige noget på plads. Hvis jeg kommer igen, så kigger jeg lige med sammen. Hvad laver du? Ja, vil du gerne være med på den her ananas her? Nej. Jeg vil godt have hjælp til at bygge ananas. Jeg vil bare gerne have noget sponge. Hvad sagde du? Du gør det bare. Hvad sagde du, Vilas? Hvad gør det? Jeg vil bare gerne have noget sponge. Hvad skal du bruge det til? Til sælge. Ja, Vilas, ved du hvad? Hvad er svampebob her? 2 sek, der går lige 2 sek, vi er tilbage lige med lidt. Så er vi tilbage. Vi vil sige tusind tak, fordi I så med. Husk at like og subscribe. Ja, like, subscribe. Så ses vi i næste video. Bye. Bye bye.